Jakob, nu, 20 år, kl. 15.30 den 25. april 1996. Tillykke med dagen. Du er formodentlig den skønneste, yngste lillebror. I hvert fald er du den dejligste, yngste søn. Vibeke og jeg, vi er i Madrid på Plaza de Mayan. Det er faktisk sådan, så Vibeke har skiftet ud. Hun er ikke med. Jeg har mødt en ny japansk kvinde. Hende skulle da hilse på her. Hun hedder Vibisan, for eksempel. Xinjiang, Haiding, Yaki, fødselsdag. Hun er sød, ikke? Derfor skal du selvfølgelig også have en... du skal lige se udsigten ud fra værelset her. Det er ude på pladsen. Derfor så skal du selvfølgelig have en... og jeg har fået nye solbriller. Dem tager vi selvfølgelig af. Sådan der. Du skal da have en fødselsdagssang. Det der skal være den, hvor man kan lave instrumenter til, ikke også? Ja. Hvordan den er? Jakob har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Jakob har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi gerne spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Hvad for en vil du gerne? Sækpive, den får du så, ja. Tillykke, unge ven. Og Tillykke, Jakob. Vi ses snart. Vi knuser og krammer herfra og ser snart. Kys, kys. Hej.